Der var gutter. I dag det skal vi simpelthen starte op på Legero vinterprojekt, som er længe ventet. Jeg også lige har fødselsdag, så jeg har fået de sidste stumper. Men jeg synes egentlig bare, vi skal starte med at få skruet udstillingen af. I still hate I made it on your roster, cause it compliments your ego and replace your posture. Maybe something happened among my own absence, cause when we talk about it now. Så fik vi sgu udstødningen af. Og jeg tror sgu det næste, det bliver at tage blokken af. Men det ved jeg ikke lige, om jeg har tid til i dag. Så jeg vender lige tilbage. Så er vi sgu tilbage. Og jeg har fået hjælper med her. Så vi skal tage blokken af nu. Så det synes jeg bare lige, vi skal gøre. Så har vi sgu fået blokken af. Ja, så fik vi en 5 af. Den er lige eller, den er der i hvert fald, men ja. Og så har vi også lige pillet bagbremsen af, fordi det har vi glemt. Det har vi lige glemt. Jeg synes bare lige, nu tror jeg, vi tager bagdæk af, og så smækker vi den op på bordet. Giv den lidt tid, den skal have noget luft. Det er fandme godt fast. Rydderne overhovedet. Vi vender lige tilbage, når vi har fået det af. Ja. Så fik vi den af. Den kom endelig. Hvad sagde den? Sådan. Så kom den. Så fik vi blokken afmonteret. Ja, det er bare med at adskille. Ja. Alt. Har du egentlig fortalt, hvad der skal på? Jamen, der skal noget... jeg følger lige opsætningen ind. Lige der. Det er tegnet, okay. Jeg var jo. Ja, hvorfor ikke? Ja, det er godt. Skal vi have carbo af? Eller hvad? Ja, er det ikke det? Stus. Jeg vil starte lige med carbo. Hvis man lige skider. Så. Ej. Skal der være noget til at holde igen med? Yes. Yes. Så laver vi lige sådan en break her. Så fik vi sgu carbo af. Er det rigtigt, Erik? Det er rigtigt nok. Carbo. CP. 21 mm. Okay. Bundkarret er gennemsigtig. Ja tak. Gejl. Nu skal vi have hvad af? Studsen eller hvad? Skal vi tage vej ved siden, eller hvad? Tager vej ved siden. Ja. Hvor? Så nu vil vi tage vej ved siden af alt det her herinde. Og vi vil også lige hurtigt gennemgå, hvordan man gør. Ja.
til jeg der ikke ved, hvordan man gør. Yeah. Så ja. Skal vi? Yes, sådan der. Så man skal bruge en, for at tage varven af. Så skal man en flade og nogle robotsmuskler. Top. Så det man gør, det er, man kan se det tandhjul, der sidder der, så stikker man sådan ind her, for at stoppe tandhjulet, og så må lige den på der. drejer man ellers. Så, Ja. så bruger man nogle muskler. Så bruger man nogle muskler. Og hvis man har en slagnøgle, så gør man det, for det er 100 gange nemmere. Og vi har en slagnøgle, så slagnøgle. Så det bruger vi. Ja, jeg tror det er fint. Ja. Lum. Så fik vi blæsehjul af. Så fik vi det af. Sådan der, så skal vi tage remmen af. Så en lille shimskive derinde. Ja. Så ud med den. Ud med det swing. Så har vi sådan set vejen af. Ja. Så nogenlunde skal vi så vinde ud. Og man kan jo se her. Den kører ikke langt nok ud, det swing her. Nej. Så det gør den forhåbentlig efter vinter. Men det er nok bare fordi jeg røvede over til at indstille. Yes. Så Nu tænker jeg da, at det er kobling og... Ja. Kobling, der skal... ja, det tænker jeg sådan set. Ja. Kobling Det og kan vi koblingsblokke. Det kan vi også lige vise, hvordan man gør nu. Så det man gør, hvis man ikke har en slagnøgle, der man har sådan en ting der. Så kan man købe sådan en her på Speedline til 100 et eller andet. Og der er sådan 2 huller her. 2 huller her. Og så kan man sætte den på. Jeg kan ikke helt huske, hvordan man bruger den. Men så er det bare lige at sætte en skrue ind. Så sidder den. Stopper den. Går den ligesom ind og blokerer her for koblingen. Og så den ikke kan fange ind. Og så er det igen bare nogle ordentlige robotsmuskler. Men vi bruger selvfølgelig slagnøgle. Vi bruger slagnøgle, fordi det er 100 gange nemmere at have sådan en. Hvis man laver skulder, så er det meget, så er det bare bedre bare at investere sådan noget. Så vil vi klokken af. Så fik vi det af. Det er egentlig bare den der skrue, der holder det hele. Ja. Så, ja. Lumme. Så fik vi den her. Det er en hype klokke. Speedline sponsorerer os. Ja, sponsorer. Okay, så får vi det ud her. Så har vi koblingen og remskive ud, og remmen selvfølgelig. Der bliver remmen nu her engang. Den skal vi bruge. Og så kan man jo se, at jeg har suget remskiver, fordi det er ekstra gejl. Og 26 kilo tryk i lige nu. Men jeg gider ikke lige skille det ad nu. Fordi, det gør vi på et andet tidspunkt. Det gør vi et andet tidspunkt. Så skal vi få taget noget gearing ud? Yes, vi får taget gearing ud nu, så... Yes. Det kan man sgu ikke bruge slagnøgle her. Nej. Vi bruger bare lige boremaskinen, når vi har løsnet den sammen. Det er bare en 8, der skal til der. Ja. Og så kan man... det er ikke særlig mange muskler. Nej. Så kan man få gears. Dix Ray. Yes. Det stinker ikke i olie. Skal vi det der under? For at tage det? Jamen, jeg har tømt det. Already. Puh. Slet ikke lugter. Det stinker fælt. Hvor ligger vi skruerne? Jeg skal lige styr på det. Den der... Det er lidt svært at få i det her nogle gange, hvis det er en lidt gammel motor. Så er det bare lige lidt... For eksempel tage en skruetrænger, så lige brække lidt i det. Bare ikke for meget.
Og så skal man tage en hammer og banke lidt på det her. Hvis man ikke skal genbruge gearing, så er det lidt ligegyldigt. Ja, men hvis man skal genbruge den, så skal man lige passe lidt på. Ja, tak. Vi vender lige tilbage, når vi har fået det. Ja. Det vi gjorde, det var, at vi tog egentlig bare sådan en. Og så tog sådan en her, og så satte vi 9 her, og så var. Og så er der fandme gearing. Så er der gearing. Og der tager man egentlig bare en gummihammer og banker her på. Ja. Og så er det ned. Yes. Men vi skal lige huske de her ringe her. Det er meget vigtigt faktisk. Ja. Folk tror, at det ikke gør noget, men det er der jo en grund, så... Ja, præcis. Yes. Der er lige en der. Var der kun en? Ja. Så skal vi gearing ud. Det bare ikke være, at jeg skal have rene fingre til det. Ja, det er en god idé. Baby wipes, sagt det. Men det vi skal nu, det er, at vi skal have alt det gearing ud, fordi vi skal have shorten 41 gearing i. Man skal også lige, man skal også lige huske, hvor fanden de lige sidder sådan. Fordi, ja, det er vigtigt lige at sætte det rigtigt, men der er nok YouTube-videoer til det og sådan. Lidt weird. Ja. Ja, så vi går til det. Skal vi? Og det er meget lidt lige så stille og roligt der. Bummelummelum. Der er lidt skiven her. Nogen er rent sted. Og så er det nu. Fandme gearing. Fuck, den der for. Ja, sindssygt. Det er skævt. Ja. Så er der gearing ude, og der sidder... Hvis man skal skifte nogle lejer og sådan noget, så er det bare her. Ja, men det gider vi ikke. Nej, de er sådan nogle nye. De er sådan okay gode, ja. De piver ikke eller noget, så det er ingen grund til. Det er bare ingenting. Nå, men, så er det klar til 1441 der. Ja, tak. Yes. Det kan jo lige godt tænde til speederen for presset det her nu. Fint. Det kan du da, det er sådan set godt. Så det vi skal nu, det er at tænke, eller hvad skal vi nu? Jeg tænker, nu tager vi noget blæseskjold af, og så får vi kigge på det. Ellers så skal vi tage studsen af. Ja, vi tager studsen af, og så tager vi de her plastikskjold af også. Både tænker jeg. Ja. Så det gør vi nu. Okay, så vi har fået skjoldene af nu. Så skal vi give det svin af. Skal dem her, det her af? Nej, det hele af. Ja. Men hvis vi tager lige det her af, og så bagefter til jeres stus, så kommer vi ind til tænding, det skal også af. Ja, det hele skal det hele skal af, så... Jeg tænker, vi skal så ved det med. Gummihammer. Fuske hammeren. Jeg er ret koncentreret. Jeg skal bare lige hurtigt, det er fordi... Så kan man nemlig ikke dreje rundt. Det er smart, det der. Det er smart. Det er bare EU-fuskning. EU-fuskning, det her. Så holder jeg den lige på plads, og så kommer... Hvad fanden er toppen? Den er jo nok på brumskinen. Nej, skralderen, men er... Okay. Den ligger... Den ligger der. Den ligger der. Og det gør den bare. Så... Jeg prøver lige at holde den her fast. Sådan der. Jeg holder den hovedet fast. Det må ikke sådan til den spændt. Ja. Sådan. Sådan for sammen der. Den var fandme nemt, der. Ja. Num. Det er den sidste, hvis jeg kan komme til her. Ja. Sådan der. Og det er sådan, man gør det. Det er sådan, man gør. Det er sådan, man gør det. En sej måde. Så vi ser lige nu, der sidder der DR70 Kubitsens på med Yosunia, og der sidder speed control på. Ja, tak. Og så 3G. Og det er vel egentlig det, for vi ærlig. Ja, så er det du også standardtænding og pisse med. Standardtænding og hele. Nu skal vi den der af. Ja, det er ikke særlig sjovt, nej. Det er ikke særlig sjovt. Men mindre man har en aftrækker. Ja, man skal faktisk bruge en aftrækker til det her. Du kan ikke rigtig andre måder. Så skal du tage, hvis du har sådan
sådan en her. Så kan man tage den, og så skrue der. Men det er så langt bedre med det her. Det er smart til det. Det er smart bedre. Og man skal huske at den møtrik der er i, fordi det glemte jeg på et tidspunkt, og det var ikke særlig sjovt. Så ja, og det bruger man også bare en slagnøgle til, som har det. ja, vi har vi overhovedet nogle fuskemåder til på den af? Altså, nej. Hvis du smadrer din tænding, og ikke skal bruge den igen, så putter man bare en skruetrækker herind. Ja, det er kun hvis du skal bruge tænding. Hvis du ikke skal bruge tænding, eller ikke giver en fuck, så er det bare... Det er med sådan en fed satan her. Ja. Nu gør vi lige på en ordentlig måde. Nu gør vi på en ordentlig måde. Så tager man den her. Og den kan godt være lidt... lidt træls. Lidt trællere at få skruet på. Det er sådan meget, meget tyndt gevind, så ja. Det er bare lige... Hold da kæft! Det er ikke fandme... Han er fandme rutineret ham. Det kan han fandme finde ud af det her. Det er satme ikke første gang, han gør det. Altså... Sådan det virker, det er den der skrue, den går ind, og så går den ned mod krumtappen. Og så den her, den så kommer så ud på grund af den sidespil her. Yes. Og nu gør vi altså lige lidt fusket. Nu gør vi lige lidt fusket. Det er jo ikke fusket. Det er det jo. Det var ikke rigtigt. Det var heller ikke rigtigt. Ja tak. Det var fandme den rigtige. Så tager man bare sine scroll nails. Og så... Men det er mod min vilje. Han skal nemlig have Italkit på. Så jeg har en god grund til det. Tændingen, den er lidt ligegyldig, men det er også... Ja. Jeg skal se, om jeg rammer statoren. Vi kan slutte den ikke rammer statoren lige sådan her. Tror du, den rammer statoren? Kan du ikke sige det? Det tror jeg. Det er sgu ikke for helt ærligt. Og det gør den. Det gør den. Jeg tror lige, jeg tog noget af den. Det går ikke. Det er ikke så godt, hvis man lige ødelægger sådan en stator der. Du sagde, at man skal bruge den igen. Nej, det er ikke så godt. Men det skal vi ikke. Heldigvis ikke. Sådan en klar standard til mig. Vi skal have Italkit på. Det bliver en hissemis der. Jeg skruer ud. Det er flot. Du er i gang med at tage noget stator? Ja. Det er sgu. Sådan der. Yes, vi kommer lige i tanke, at vi skulle filme på tværs. Ja, men det er måske lidt sent. Fuck nu det. Yes. Det gør man sådan her. Når man har fået styr på statoren, den ikke rykker, eller hjulet ikke rykker sådan noget. Sådan her. Og så er der bare nogle muller, der skal til. Så kommer den. Så kommer den. Så rykker den så ud. Det er bare lige. Så er svinen ude. Kan vi se. Jeg har faktisk ikke skadet så meget igen. Nej, ramte jeg den overhovedet? Det er ikke. Der er nok lige skravet den. Jeg har lige skravet den der, men ellers så er det sgu fint nok. Men ja. Så. For på tændingen af, så sidder der 2 8 mm skruer her. Bum, bum. Det er egentlig bare det. Og så den her pick-up'en her, den har et par 10 mm. Som man også lige skal have. Og så kan man egentlig bare få statoren af der. Ja, det er bare det, vi gør, Gustav. Det er det, vi gør nu. Skal vi se, om vi er heldige, vi kan bruge bordet. Yes. Sådan der. Bruger bare lige bordet som skralder. Sådan ja, der. tak. Tak for det. Ja, den kom jo lige så fint af. Bum, nu. Så er det bare at pick up'en. Ja, Pick up'en. Yummy.
Top til 10? Det tror jeg. Det tror jeg ikke. Det tror jeg. Og jeg har ret. For helvede. Jeg lige stripper den her. Nej, det er ikke den skrænderen. Sådan der. Ja, tak. Jamen, det er perfekt. Så. Jeg vil sige, det går overraskende godt med at få tingene af. Det er altid nemmere at få ting af, det er at få på igen. Ja, det er fandme rigtigt. Så kan vi... Det er egentlig kun bagdækket, der har været sådan lidt en pain. Pain in the ass cracks. Ja, yeah. Så går det sgu som, men... Ja. Det går godt. Det går godt. Ja, yeah, ja. Yeah. Så vi har fået stats af nu. Stasen vi sådan ud. Og den sidder fast. Den skal bare lige hæve igennem her. Om det er fusk eller ej. Så bliver den bare hævet igennem hullet der om bagved. Jeg kan ikke se, at der er så fucking meget jord, mand. Så lige nu der står starteren lige lidt i vejen. Det er bare at bruge nogle muller. Ja. Ja, den sidder heller ikke særlig godt fast. Det er nok ja. derfor, svuden ikke virker. Nå. Ja. Så er vi egentlig næsten klar. Altså, Det er jo det, vi er. så har vi fået det af, og hvad var det så, stus? Skal vi tage stussen af? Tager stussen af. Det er så simpelt, som det overhovedet kan blive. Ja, så det er ikke Det filmer vi ikke lige. Nu er vi kommet til det punkt, hvor vi skal have sylle af. Men først der skal vi lige have oliepumpen af her. Ja, så det vil han lige vise. Det vil han lige. Det vil han lige nemlig. Yes. Lidt med den. Jeg har lige taget stussen af. Hold da købt. Det er jo helt lort, så. Jeg tror ikke, vi kan bruge bordet her, desværre. Så må vi få gang i scroll-nøglen. Det kan også noget. Det kan det nemlig. Men så skal vi få fast. Så for helvede. Så en oliebump. Så kan vi bruge bordet. Ja. Det er så godt. Det er. Fuck, jeg er sjov. Det er jo det, du er, Gustav. Ja. Yeah. Har du ikke set på at få olie på med, Erik? Det har jeg. Det er godt. Sådan. Sindssygt. Og der skal ikke komme noget skidt på det, så bliver jeg meget syg. Så er der skal også sidde noget dut deri. Dut deri, sådan at der ikke kommer skidt deri. Det er jo bare noget papir. Hvor er den ude at servere? Hvad fanden er det? Ja. Lidt fingeren lidt. Ja, tak. Bum. Så forsøger. Så nu vil vi tage sylle af. Ja. Nu putte det der, det er 70 af. Og så, ja. Og så tager vi den derfra. Så tror jeg, vi tager krumbarsen ud. Bagefter så er det vel krumbas. Yes. Så vi vil også lige give en lille guide her, ja. Yes. Så tænder, det behøves man ikke at tage ud. Nej, egentlig ikke. Og så skal man lige huske at tage den rigtige top. Det er han rigtig god til ham her. Hvad fanden lagde jeg den? Du lagde den. Den 8 her. Ja, så ved vi. Altså, det er altid 10'eren, der rører væk. Der. Nå, det var heldigt. Ja. Så man skal egentlig bare... Man skal lige passe på, at blokken ikke falder på gulvet. Og så passe på, at blokken ikke falder på gulvet, og så skal man egentlig bare løsne de her skruer.
Og nogle gange så kan det godt være pinbolden, de gerne vil skrue sig med ud. Ja. Og det gør egentlig ikke noget. Så skal man også skrue dem igen. Ja, det lyder ikke godt. Nej. Der sagde dem en, der har svendt dem godt her. Ja. Okay. Den her pinbold, den vil meget gerne med ud. Jeg vil lige komme op på den her side. Okay. Ja. Det ville den lige før. Men, Shit, mand. Det ville den lige før, ja. ville den lige før. Jeg skruer den lige lidt med. Den skal man lige huske at stramme igen. Ja, ellers så rører den bare af. Ja, det kan vi ikke have. Nej. Den første. Så sidste. Jeg glæder mig til at se, hvordan skidt det ser ud. Fordi jeg har ikke kørt det til eller noget. Det er fandme jo. Ja, det her, det kan holde til en del. Ja, det kan det sætte med. Så, Det er sætte med ikke noget, der gjorde. så. Vi ser, hvis jeg har en topstykket. Så galt er det ikke igen, synes jeg. Topstykket. Ja, i den der skal sgu næsten helt ny ud. Ja. Ja. Så skal vi prøve at se skidtet. Vi skal Så er det egentlig bare hive den af. Yes. Nej, godt så. Det går så stort fat af. Sådan en hvad fanden. Hold da kæft. Nå, jeg tænkte lige også. Det ser sgu da sprit nyt ud. Okay. Der er sat en, der passer på sit sylle her, hva'? Not. Er du sindssygt? Not. Ja. Men det er jo en succes, det her. Det ser fint ud. Ø10. Vi skal sgu have Ø12 i. Det er fandme nogle små Ja, for helvede. nuller. Er du sindssygt en lille kudsfælde? Så det man skal nu, det er, at man skal have... der sidder sådan nogle Låsring. låsering herinde. De er nemme, når det er dem der. Fordi der er det bare at tage en tang, og så klemme, og så hive dem ud. Men hvis man vil genbruge dem, som er en rigtig dårlig idé, så skal man passe på med at klemme for meget til. Pis. Jeg starter med den anden side. Men man behøver jo faktisk kun til én låsering ud. Ja. Hvis det er. Der. Boom. Det var nemmere. Og så tager man egentlig bare en flad eller en skruetrækker og banker Hvis man alligevel ikke krydspinden ud. hvis man ikke skal genbruge det, så er det fucking ligegyldigt. Det skal vi ikke. Ja. Det ser faktisk fint nok ud, det jeg siger. Ja. Så kommer den der. Spritnyt. Sådan der. Det kan vi sælge videre, det her. Det kan vi nemlig. Og så den her Chrome Bass. Skal vi lige se slør? Den er frem til mig. Den er sgu fin. Jeg behøver ikke engang skifte for helvede. Det er en tooltap. Suit. Jeg lige låner det her nuller her. Så lige, der sidder et nuller der. Ud med det. Så er vi jo egentlig klar til at... Det er kronbassen ud. Chrome Bass. Ja, ja. Det er jo så godt. Ja. Så det var sådan, man afmonterede et cylinder. Ja. Og senere hen, så vil vi også selvfølgelig vise, hvordan man Piller kronbassen ud. monterer sylle og kronbass og alt det der. Så. Vi tager kronbassen med. Nu vil vi prøve at få kronbassen ud. Og der sidder hvad? 1, 2, 3, 4-5 4, 5. skruer på den her Nej, der side. sidder en her. 6. 6 screws, Så. der skal ud. Så det er bare at bruge noget håndkraft. Bare nogle mandemoder. Rugbrødsmotorer. De kan godt sidde lidt stramt. Pas simpelthen på, at man ikke afrunder dem. Ja, det vil være lidt træls. Det bliver det ikke sjovt. Bummelum. Ja, jeg har fandme sagt det mange gange. Bummelum. Ja, vi får lige dem derude. Ja. Så har vi sgu fået løsnet alle skruerne, så det er bare at hive lidt i dem. Hive lidt i dem. Ja. Ja, det var egentlig det. Så bruger vi det her smarte værktøj. Men man kan altså også bare tage en gummihammer og så banke lidt her. Ja. Og banke lidt under. Det var det, Gustav gjorde for en sokkerblok, jo.
Ja, det virker fint. Ja. Men Det vil jeg godt sige. Eller bare gøre det på en rigtig metode. Kan man kalde det? Ja, jeg håber, det er den rigtige metode, det her. Dejlig ass crack. Så er vi i gang med at sætte aftrækkeren på. yeah. Der er ikke så meget room. Ikke så meget room at arbejde med her. Så man putter egentlig bare de der i. Ja. Jeg skal simpelthen ikke få den puttet skævt i. Det tror jeg sæt, man gør. Sådan. Power tools. Så skal man passe på, at man ikke ødelægger gevind i den der. Ja, det skal man. Det er pænt irriterende. Ja, for helvede. Så skal vi bare lige have noget til at stoppe krumbassen der. Så den ikke drejer rundt. Det skal lige meget. A person who thinks all the time. It has nothing to think about except force. Er det ikke lige meget? Jo, det tror Skal jeg. man ikke bare ind? Det tror jeg faktisk, det. Jo, det er fucking ligegyldigt. Det tror jeg faktisk, du er fuldstændig ret i. Det er fucking ret i. Nu er jeg lige lave kuk. Den er dejligt skæv, den her. Jeg har lige fyret varme på. Det er sådan en lille lort af varmer. Åh, det smager godt. Så. Jeg tror ikke, den var sgu godt nok i. Knækkede den. Nej, den knækkede ikke. Det ser i hvert fald. Det ser bange. Men man kan allerede se sådan her. Hvis man kigger her, den er allerede ved at splitte her. Man kan få en negl igennem nu. Det er en lille smule nu. Altså det virker, hvis man lige kan finde ud af det. Det er så også lige første gang, hvor jeg bruger den her. Går jeg ud fra. Jeg har lige brugt den en enkelt gang. En enkelt gang. Eller to. Eller to, du. Men ellers så... Så der. Den er sgu en skæv i, jo. Det går ikke. Vi har puttet den på. Ja. Yeah. Så tror vi har fået det på. Sådan nogenlunde. Håber vi ikke, den ryger af ligesom før. Det får vi sgu give lille. Det er nemlig bare lidt svært, fordi der er ikke så meget. Det er vejen nok til lidt større. Ja, det er større blokke. Hæftigere ting. Vi skal se, om det virker. Ja. Den kommer. Prøv at kigge herop. Den kommer, venner. Ja. Prøv nu lige at kigge. Professionelt arbejde lige her. Så ryger den bare lige af, som jeg ved ikke. Som smør. Ja. Så skal man bare lige... Og må ikke den komme nær. Så skal vi måske passe simmering. Ja. Den der boldmetrik der, skal den lige af. Meget god det. Jeg skal bare få skruet det her swing ud. Så får vi lige skudt den der uge. Så håber vi ikke gevindet er ødelagt. Det ser det ikke ud til at være. Nej, det er dejligt. Heldigvis da. Der. Yes. Så Kraftedeme, og vi er heldige lejerne, de ikke sidder på krumtappen. Polini Evolution lejer. Seriøst? Ja. Det er fandme i orden. Den er forkert, kan jeg se. Nej, det gør jeg sgu ikke. Det er min fejl. Min fejl. Så er vi i den blokhalvdel af. Så er det jo virkelig bare at tage en gummihammer, eller hvis man er stærk nok til at hive det ud derfra. Og det er... Så finder vi lige en gummihammer. Gummihammer, det er simpelthen det mest. Bedste opfindelse nogensinde. Ja. Jeg elsker det. Vil du have æren? Jeg tror lige, vi vender tilbage. Så har vi sgu fået krumtappen ud, og der er en af lejerne, der sidder fast.
kører sgu smooth. Det er derfor, man har sådan et der værktøj. Har du sådan en her? Det er lige til at tage sådan en leje af der. Ja, tak. Det vil vi også lige vise, hvordan man gør. Det er jo sgu godt, du købte det. Ja, for helvede. Ja, så vi vender lige tilbage, når vi får det af. Eller klar til at få det af. Så det man gør, det er, at man... Så skruer man de her helt ud. Ja. Så de passer her på lejet. Og så spænder man dem. Spænder man dem, og så... Så spænder man dem bare lige... Så siger det swoopty, og så håber vi den af. Ja, tak. Det kan godt være, at man lige skal have... Det kan godt være, at man lige skal bruge den her. Yes. Men det får vi lige se. Ja, ja. Ja, ja. Det er jo så så godt. smart, at de Det er jo er så sammen. smart. Det er jo så smart. Jeg tror, jeg skal bruge en fastholdelse der her. Ja. Men man skruer egentlig bare dem ind. Så samler den jo så, og så skubber den lejet ud. Så vi vender lige tilbage, når vi har fået lejet af krumtappen. Jo. Så har vi sgu... så putter man den der på bagefter. Jeg ved ikke lige, om det er meningen, Den skal nok ikke lige dreje rundt, nej. Men så hiver den ligesom bare op, ligesom man gør ved de der... Ligesom med svinghjulet. Ja. Så Så er nej, hvad fanden? Jo. lejet skulle røget af. Så er der fandme legegutter og gutter. Ja, det var så... Det tog lidt tid. Jeg bruge lidt kræfter, men... Satme, man skal satme bruge nogle mandemuligheder til det her. Så er der... Tap. Crumbas. Oh shit. Det var ham, der lige i hovedet. Ja. Så har vi egentlig skilt hele motoren ad nu. Ja, bare PB, hvis vi køber. Ja. Ingen slør. Er det slør? Ja, okay, luk lige. Nej. Nej, der er ikke slør. Nej. Ja. Kun Så fik vi sgu skilt hele lortet ad. Ja. Det gik jo meget snilt. Det gik som en hånd i en handske, kan man jo sige. Eller hvad noget. Ja. Hvad fanden er det næste så? Det er jo... Så skal der jo bare dele på. Ja, på Special Street Racer og Project Game. Og så er vi klar. Ja. Ja, vi ses. Nu cykler slaven kraftedet med. Nu gider han ikke mere. Nu gider han ikke mere simpelthen. Fedt, mand.